En samtale med akutlægen. Hjælp, jeg er gravid. Tag det roligt, det er akutlægen. Jeg har stærke mavesmerter. Hvor mange måneder er du gravid? Jeg er i 8. måned. Er du alene hjemme nu? Ja, jeg er alene. Hvor er du præcist i lejligheden? Jeg er i stuen. Sidder eller ligger du nu? Jeg sidder i sofaen. Begyndte smerterne pludseligt? Ja, for få minutter siden. Kommer smerterne igen og igen? Ja, de kommer og går. Hvor ofte kommer de cirka? Hver få minutter. Træk vejret langsomt og roligt. Jeg prøver at trække vejret roligt. Rigtig godt, fortsæt sådan. Jeg er bange for, at noget er galt. Det er forståeligt, men hjælpen er på vej. Er vandet gået? Er dit vand gået? Nej, ikke nu. Ser du blod? Nej, jeg ser ikke blod. Det er godt. Min mave er meget hård. Det kan ske ved vejr. Betyder det, at det går i gang? Måske vi tjekker det, og når vi er fremme. Hvad skal jeg gøre nu? Læg dig langsomt ned. Skal jeg ligge på ryggen eller på siden? På siden er godt. Jeg ligger nu på siden. Rigtig godt. Skal jeg hente noget, for eksempel min taske? Hvis den er tæt på, ja, ellers bliv liggende. Tasken ligger her. Fint, bliv nu liggende roligt. Kommer hjælpen virkelig til mig? Ja, ambulancen er på vej. Hvor lang tid tager det cirka? Cirka 10 minutter. Jeg hører en lyd i maven. Det er normalt, bliv rolig. Jeg er meget bange. Det er normalt, du klarer det godt. Bliv venligst i røret med mig. Ja, jeg bliver her hele tiden. Tak, det hjælper mig meget. Fortsæt med at trække vejret roligt ind og ud. Jeg trækker vejret langsomt. Rigtig godt, hjælpen er snart fremme. Tak. Vi tager os af dig. En samtale med politiet. Min cykel er blevet stjålet. Tag det roligt, jeg hjælper dig. Jeg kan ikke finde den mere. Hvor stillede du cyklen? Foran supermarkedet på min gade. Hvornår stillede du den der? For cirka 20 minutter siden. Var du længe i butikken? Nej, kun et kort indkøb. Var cyklen låst? Ja, med en lås. Ved du hvilken lås det var? Ja, en sort kodelås. Har du låsen endnu? Nej, låsen er da også væk. Det tyder på tyveri. Ja, det tror jeg også. Kan du beskrive din cykel? Det er en blå damecykel. Er den stor eller lille? Mellemstørrelse. Er der særlige kendetegn? Ja, der er en kurv foran. Og bag på en bagagebærer? Ja, netop. Har du et stelnummer? Jeg tror det. Hjemme. Det er vigtigt for anmeldelsen. Skal jeg gå til politiet? Ja, det er næste skridt. Skal jeg gøre det nu? Ja, helst i dag. Kan jeg også anmelde det online? Ja, i mange byer kan man det. Det er godt at vide. Har du måske fotos af cyklen? Ja, på min telefon. De hjælper meget. Tror du, jeg får den tilbage? Nogle gange dukker cykler op igen. Det giver mig lidt håb. Kig også i området. Skal jeg spørge naboerne? Ja, det kan hjælpe. Og supermarkedet? Ja, spørg om kameraer. Det tænkte jeg slet ikke på. Det sker tit i sådanne situationer. Jeg er ret nervøs. Det er forståeligt. Tak fordi du tager dig tid. Selvfølgelig, det er derfor, jeg er her. Hvis jeg har flere spørgsmål, må jeg komme igen. Ja, når som helst. Så går jeg nu til politiet. Det er en god beslutning. Mange tak for din hjælp. Selv tak. Held og lykke. En samtale hos brandvæsenet. Min lejlighed brænder. Brandvæsenet bevar roen. Jeg ser røg og ild. Hvor præcis er du nu? Jeg er i stuen. Er du alene i lejligheden? Ja, jeg er alene. Brænder det meget eller lidt? Det brænder i køkkenet. Ser du åbne flammer? Ja, jeg ser flammer. Er der meget røg i lejligheden? Ja, røgen bliver mere. Har du lukket døren til køkkenet? Nej, ikke nu. Luk døren nu, tak. Okay, jeg lukker døren. Meget godt. Røgen er stadig der. Hold dig lavt, når du går. Jeg holder for munden. Det er korrekt.
Jeg er meget bange. Det er normalt, jeg er her. Skal jeg prøve at slukke ilden? Nej, lad være. Det er for farligt. Hvad skal jeg gøre nu? Forlad lejligheden med det samme. Skal jeg tage mine ting med? Nej, kun dig selv. Jeg går nu mod døren. Er vejen fri? Ja, jeg når døren. Tag trappen, ikke elevatoren. Jeg går ud i trappeopgangen. Meget godt. Her lugter også af røg. Gå videre nedad. Jeg går ned ad trappen. Gå roligt, men hurtigt. Jeg er næsten nede. Meget godt, du gør det rigtigt. Jeg er nu udenfor. Godt. Bliv udenfor. Skal jeg holde afstand til huset? Ja, gå et par meter væk. Okay, jeg står nu længere væk. Er du skadet? Nej, det tror jeg ikke. Har du indåndet røg? En smule. Sæt dig og træk vejret roligt. Jeg sætter mig. Brandfolkene er på vej. Kommer de virkelig? Ja, de er allerede på vej. Hvor lang tid tager det? Cirka 3 minutter. Jeg hører sirener. Det er os. Tak fordi du blev hos mig. Det er vores job. Jeg er meget lettet. Hjælpen er her snart. En samtale om en sygemelding. Hvorfor er du ikke på arbejde i dag? Jeg har det desværre ikke godt i dag. Det siger mange, når de vil have fri. Jeg forstår det, men jeg er virkelig syg. Hvad fejler du præcis? Jeg har feber, hovedpine og kulderystelser. Siden hvornår har du haft disse symptomer? Siden i går aftes. Hvorfor meldte du det ikke før? I morges blev det pludselig værre. Kan du måske komme senere? Nej, det klager jeg ikke i dag. Har du taget medicin? Ja, men de hjælper kun lidt. Har du været hos lægen? Nej, jeg går til lægen senere i dag. Vi har brug for en lægeerklæring. Ja, jeg afleverer den så snart som muligt. Hvor længe er du væk fra arbejdet? Sandsynligvis 1 eller 2 dage. Vi har meget arbejde i dag. Det beklager jeg, men jeg kan ikke arbejde. Kan du være tilgængelig? Ja, jeg kigger på mobilen indimellem. Arbejd venligst ikke hjemmefra. Nej, jeg hviler mig. Godt, så vil dig. Tak for din forståelse. Giv lyd i morgen tidlig. Ja, det gør jeg. En samtale om et strømsvigt. Jeg kan ikke se noget. Tag det roligt. Hvad er der sket? I min lejlighed er alt mørkt. Har du strømsvigt nu? Ja, lyset forsvandt pludseligt. Er alle lamper slukket? Ja, det er mørkt overalt. Er der lys ude i gangen? Ja, der er lys i gangen. Så er det kun din lejlighed. Præcis, kun hos mig. Har du tjekket sikringsskabet? Ja, jeg har kigget. Er sikringerne oppe eller nede? De står alle oppe. Brugte du mange apparater? Ja, ovnen og vaskemaskinen. Det er godt at vide. Kan det være et problem? Ja, det kan være for meget. Hvad skal jeg gøre nu? Tag stikkene ud af alt. Også køleskabet? Ja, kun i kort tid. Okay, det gør jeg. Har du nu noget lys? Nej, der er stadig mørkt. Hører du en lyd i skabet? Nej, jeg hører ingenting. Lugter du noget mærkeligt? Nej, ingenting. Godt, det er vigtigt. Jeg er lidt nervøs. Det forstår jeg. Kommer der nogen forbi? Ja, en tekniker kommer straks. Hvor lang tid tager det? Cirka 3 minutter. Skal jeg forberede noget? Ja, giv plads ved skabet. Alt klar. Brug din lommelygte. Ja, det gør jeg. Vi tager os af det. Tak for hjælpen. En samtale om en ulykke. Jeg har slået mit hoved. Hold dig rolig. Hvor er du lige nu? Jeg er hjemme i køkkenet. Hvordan skete det? Jeg rejste mig og gik ind i skabet. Gør hovedet meget ondt? Ja, det gør ret ondt. Ser du blod? Nej, jeg ser ikke blod. Er du svimmel? Ja, lidt. Har du hovedpine? Ja, kraftig hovedpine. Er du kvalm? Nej, jeg er ikke kvalm. Har du kort mistet bevidstheden? Nej, jeg var vågen hele tiden. Kan du tale klart? Ja, jeg kan tale normalt. Meget godt. Jeg er alligevel bange. Det er forståeligt. Skal jeg lægge mig ned? Ja, læg dig bare ned. Skal jeg lukke øjnene? Ja, men bliv vågen.
Skal jeg køle? Ja, læg noget koldt på hovedet. Jeg henter en ispose. Fint. Skal jeg på hospitalet? For en sikkerheds skyld sender vi nogen forbi. Kommer der en ambulance? Ja, den er på vej. Hvor lang tid tager det? Cirka 10 minutter. Skal jeg ringe til nogen? Ja, hvis du kan. Jeg ringer til min søster. Bliv venligst i røret. Ja, jeg bliver på linjen. Vi taler sig dig. En samtale om pludselig angst. Mikkel, jeg er meget bange lige nu. Hvad sker der, Sofie? Mit hjerte slår meget hurtigt. Hvor er du lige nu? Jeg er hjemme i sofaen. Er du alene? Ja, jeg er alene. Er der sket noget? Nej, men pludselig føler jeg mig underlig. Kan du trække vejret roligt? Nej, min vejrtrækning er hurtig. Træk langsomt ind og ud med mig. Okay, jeg prøver. Har du smerter? Nej, kun angst. Er du svimmel? Ja, lidt. Har du spist nok i dag? Nej, næsten ingenting. Har du haft meget stress i dag? Ja, dagen var hård. Det kan give angst. Tror du det virkelig? Ja, det sker for mange. Jeg troede, jeg ville besvime. Du er ikke alene. Jeg er her. Det hjælper mig. Kan du drikke lidt vand? Ja, jeg henter et glas. Sæt dig behageligt. Jeg sidder nu. Hvordan har du det nu? Lidt bedre. Bliv på telefonen lidt endnu. Ja tak. Angsten går snart væk. Tak fordi du er her. Altid for dig.